Ja, i dag er vi til uddannelsesdebat, hvor Søren Pind har åbnet med et spændende indlæg omkring, hvad er kvalitet egentlig, og hvordan kan vi måle den. Og et af de budskaber, der har været også i dag, det er, at det er vigtigt, at vi finder ud af sammen med studerende og undervisere, hvordan vi udvikler kvaliteten. At det er nemt at måle, og vi kan få et enkelt mål, det tænker jeg er en utopi. Vi har masser af målinger, men de skal gøres til genstand for, at dem, som faktisk skaber uddannelsen, nemlig undervisere og studerende, at de faktisk kan bruge nogle af de målinger til at finde ud af, hvordan udvikler vi til stadighed på kvaliteten i uddannelserne.